Nå, Tykkesen, har du potentiale nok til at fortælle os om den anden puniske krig? Nej, der kun, Tykkesen, du smækfede yngling. Luk kun dit vældige gab op, du hvalfisk, og spyt dine ypperlige kundskaber ud. Døl ikke din viden for os. Vær ikke nære eller påholdende med din visdom. Men lad også os andre få lov at sole os i din forstands blændende lys. Ja, den anden puniske krig begyndte i året 218 før vores tidsregning. En afgørende rolle i denne krig var Hvad er det, der er så morsomt med Tykkesen, siden du ligefrem står der og griner? Hannibals krigselefanter. Nå, det er det morsomme. Hannibals krigselefanter. Pudsigt, at netop du synes, elefanter er morsomme. Dig, der personligt selv minder uhyre om dette tunge dyr. Forkert, trut i trompeten. Tykkesen, sæt dig bare ned igen, du dorske fedtklump og så videre. Fortsætter du på den her måde, ender du som bolsjekoger.